Ja, tak. Det var fandme. Ved du hvad? Det var en and på gulvet, du. Det kan vi godt lide. Nå. Ja, det tror jeg sgu også. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget der er en, men den der vil altså lige ligge, den der. Den røg der i hvert fald ned. Ja, den render ingen steder. Den der vil lige ligge. Nu hvor der er noget sigtbarhed, så kan vi se, om der er noget, der flyver. Er du klar? Nu! Der fik en dublet der. Det gør jeg ikke. Jeg gider ikke skyde mere nu. Der er en, der er levende. Den tager jeg lige. Bare lige lad den komme fri. Ja, så. Det er fint. Omgang. Jeg går for den væk. Jeg tager den så. Ja. Nå. Ha! Jeg ramte den bagved. Jeg tog den forkert. Er du klar, hvis de kommer tæt på? Det er begge scener. Ja. Jeg fik den ene. Ja, du gjorde. Jeg fik den, der ligger lige der. Aha. Nå, men Jeg tager den. hvad fanden var det? Det er vist ikke noget, vi skal skyde alligevel. Ja, er du klar? Yep. Det er første gang i mange år, vi har fået en gås på paraden. Ja. De sidste 2 år, der har ikke været gås på paraden der. Der har ikke været gås på paraden. Hold. Det får du selv lov. Kom med i bagfangen. Ja. Er du godt? Nå, dø. Ja. Og lige for. Ja, men de kom lige ind i ansigtet. Sådan. Ja. Ja. Det er kraftedeme noget lort. Ja, tak. Nu kommer der i hvert fald lidt andet derude. Hvor ser vi henad? Og dem der. Det kunne faktisk godt være. Er du klar? Ja. Nu! Ja tak! Den skal vi så på med det samme, den der. Den er død, men den driver.